Hej og velkommen til Danmarks Single Netværks forum for singler. Du ser rigtig dejlig ud, og det er super dejligt, at du har lyst til at kigge med på den her video og høre lidt om, hvad vores forum er. Forumet er delt op i forskellige områder. Vi har et forum, som indeholder alle de links, der hører til netværkssiden, til forsiden, til Facebook. Der er et link til DSN Video Dating via Skype. Der er et link til medlemsbloggen. Der er et link til medlemssiden, og der ligger nogle link til nogle undersøgelser med spørgeskemaer for single mænd og single kvinder, som du kan besvare, hvis du har lyst til at deltage i det. Og så kan du læse resultaterne af alle besvarelserne senere hen. Hvis vi går lidt længere ned på siden, så har vi et DSN-forum, som er igen opdelt i mindre forum. Vi har en brevkasse, hvor du kan stille spørgsmål og få tips og hjælp og svar fra coaches, og der er en parterapeut, der svarer en gang imellem, og du kan få livserfaring og råd fra andre singler, der har nogle gode erfaringer, de gerne vil give videre. Du kan få nogle nye perspektiver og måske se anderledes på nogle ting, som du takler. Du har et Spis Bed Elsk forum, et historieforum, der er et eventsforum, hvor du kan gå ind og oprette events gratis, hvis du har lyst til at arrangere en middag for singler, eller holder en stor singlefest, eller måske bare har lyst til at være spontan og spørge, om der er nogen, der har lyst til at gå med i biografen eller på café. Der er et forum med DSN Video Dating, hvor du kan gå ind og se Skype-navn og se, hvem der har lyst til at skype. Der er et forum for sundhed, hvor du kan lave indlæg om sundhed og vægttab, kostforandring og tilskud. Og hvis du for eksempel er single og selv arbejder på nogle af de områder, måske vil dele noget af din erfaring, du har for at arbejde med klienter, der er interesseret i sundhed. Der er et forum med værktøjer, hvis du har nogle gode værktøjer til at takle nogle problemer med, eller selv udvikle dig med, eller blive dygtigere til noget. Der er et udviklingsforum og et inspirationsforum, hvis du har nogle rigtig fede citater, du gerne vil dele. Hvis jeg lige skal gå ind og vise dig for eksempel historieforumet, så kan du se, der ligger en 5-6 indlæg her nu. Der ligger Kærligheden kalder. Michael var den type, som man elsker at hade. Thailand viste mig min sjæl. En nat spurgte du, hvad jeg så i dig. En refleksion over et kærlighedsforhold i 2006. Og min veninde er forelsket til op over begge ører. Du kan kommentere alle indlæggene, og du kan også skrive nogle indlæg selv, hvis du vil dele noget livserfaring og nogle historier. Hvis vi klikker tilbage til forsiden og går lidt længere ned, så har vi et forum, der hedder Single Dating, som er delt op i områder, alt afhængig af, hvor du kommer fra. Der er singler i Storkøbenhavn, singler på Sjælland, på Fyn, Jylland og på øerne. Og der kan du skrive indlæg i de forskellige og kommentere forskellige indlæg. Der er også et delt forum i singler med børn og singler uden børn, hvis du har lyst til at tale om nogle ting, som har med børn at gøre, eller uden børn at gøre, eller måske har du selv børn og har nogle gode erfaringer, du vil give videre. Hvis vi går op i toppen af siden, så kan du over i højre hjørne se alle de tilmeldte brugere, og i venstre hjørne, der ligger dit brugerkontrolpanel med din profil, hvor du kan gå ind og oprette, hvad man kan se om dig. Hvis vi klikker ned i bunden af skærmen, så kan du se, hvor mange brugere der er online. Du har også mulighed for at være online, men være usynlig, og så kan man ikke se dig på, hvis du bare en aften har lyst til at gå ind og læse nogle indlæg, men egentlig ikke har lyst til at være så aktiv. Så klikker du bare fra, så man ikke kan se, at du er online. Oppe i venstre hjørne har vi det, der hedder boardindekset. Og boardindekset, det er den måde, du kommer frem og tilbage inde i forumet, når du skal tilbage til forsiden. Det var rigtig dejligt at have dig med på en lytter, og vi glæder os til at høre fra dig og høre nogle af dine livserfaringer, som vi håber, du har lyst til at dele med os og med andre singler. Vi glæder os til at læse dem, og håber, du har haft en dejlig dag. Hej.